er det ikke bare autentisk med en tjener, der tror, han kan huske det hele i hovedet? Og lidt ventetid, det føles jo bare mere sydeuropæisk. Hov, I fik da nævnt dittes nødallergi, eller? Nå, der skal i hvert fald ikke hedde sig, at du er for nærig til at give drikkepenge. Hey, en god frokost er nemmere hos os.